Hej og velkommen til Sembur. Jeg hedder Christian, og i denne her video vil jeg gennemgå 4 måder, man kan renovere sin linoleumsgulv på. Den første måde er den her metode her, hvor man til sidst ender op i så det her linoleumsgulv. Man siger, at det er for beskidt og for ridset, så det udskifter vi. Et linoleumsgulv har ofte en levetid på omkring 10-20 år, før det kommer til at se sådan her ud. En anden metode, det er, at man laver opskuring på sit linoleumsgulv. Det her det er linoleumsgulvet før, og det her det er efter, der er sket en opskuring der. Det, der er fordelen ved det der, det er, at det er en meget billig løsning. Dog er ulempen, at man ofte vil få noget, der hedder elefanthud, hvor linoleum begynder at krakelere, fordi det er blevet opskuret for mange gange. Og så skal man huske på, at man skal flytte alt inventar frem og tilbage, når man laver sådan her opskuringer. En anden måde, det er at komme polish på. Det var en metode, der var meget brugt for 20-30 år siden, hvor man ligesom lavede en opskuring ligesom her, men så kom en overflade på en polish. Ulempen ved polish, det er, at den holder ikke ret lang tid. Den holder kun måske op til 6 måneder der. Men i nogle meget trafikerede områder kan det godt betale sig at bruge noget polish, fordi at det er en relativt simpel og billig løsning at bruge også på sit gulv. Den sidste løsning, jeg har herover, det er, at man kommer en pur sealer på sit gulv. Det er samme opbygning som de 2 andre, hvor man først skruer gulvet op ligesom her. Og så ser det sådan her ud. Dog så har den her en holdbarhed på omkring 10 år, og du slipper for at bruge ret mange kemikalier, når du rengør dit gulv, fordi at der er ikke noget skidt, der vil trænge sig ned i gulvet, fordi det er en fast, hård overflade at rengøre gulvet på. Men du kan læse mere ind på vores hjemmeside, og ellers så kontakt os, så skal vi nok hjælpe dig med dit næste projekt.